Ja, klar. Godt. Vi har lavet et beslag. Et beslag, der skal hjælpe med at sætte tingene op lige. Især i de tilfælde, hvor man har et bundhulsvindue, hvor det sidder på den ene side og på den anden side, altså hvor kontakterne de sidder modsat. Nu viser vi det lige her, bare den ene vej. Beslaget tager man sætter det op, man lægger det ind mod vinduesrammen her, så det sidder sådan der. Vi skal lige have lagt vores hele beslag i her. Vi tager den der af, den lægger vi ned i holderen her i midten, så sidder den der, sådan der. Så tager vi vores cutter, lægger den på og trykker lige en markering af de steder, hvor man gerne vil have huller. Sådan der. Så har vi vores huller markeret. Vi beholder bare beslaget i holderen. Så en skrue i her. Sådan der. Så den anden skrue. Sætter en skrue i der. Og så fjerner vi vores holder. Sådan der. Så er den klar. Så skal vi bare have magneten på. Den sætter vi jo bare til helt ind til overkant af beslaget. Der. Sådan. Holder lige trykket. Sådan der. Og så hænger vi vores kontakt på. Værsgo. Snur lige, og det bliver sat ens overalt.